Vi har valgt, at vores opgave skal omhandle de 3 reaktionsmønstre. Det er 3 måder, mennesket kan opføre sig på, og måden mennesket reagerer i forskellige situationer. Disse 3 reaktionsmønstre hedder subjektivisering, ontologisering og potensiering. Opfinderen af disse 3 mønstre er den tyske ungdomsforsker Thomas Sigge. Han sætter spørgsmålstegn ved, hvorvidt mennesket selv former sit liv og skæbne. Man kan i dag selv styre, hvordan ens job, krop og hverdag i princippet skal forme sig. Unge i dag vil ses mere og mere, og de vil meget mere med deres liv, end de kan nå. Unge tænker mere på sig selv, og det kaldes individualisering, som Thomas Sigge mener har medført disse reaktionsmønstre. Subjektivisering handler om ens selv, at man tænker mig. Dette ses i højere grad ved unge i dag. Man vil gerne involvere alt og alle i ens personlige liv. Denne form for levevis ses hyppigt i reality-tv, som bliver mere og mere udbredt, f.eks. TV3, hvor vi kender personerne Amalie og Gustav. Disse er et godt eksempel på, at de elsker at tale om sig selv og bagefter høre andres mening om en. Ontologisering. Ontologisering er, når man har et større behov for at søge et fast grundlag, så man undgår følelsen af usikkerhed. Mennesker søger ofte et fællesskab, hvor de ved, de er en del af noget, der betyder noget. Ontologisering ses markant hos f.eks. rockergrupper og meget troende samfund. Potentiering. Potentiering er, når man har et stort behov for at mærke, at man lever, ved at afprøve sine egne grænser. Man er ofte bange for tomheden, og derfor bruger man meget tid på at udfordre sig selv i f.eks. ekstrem sport. Felix Baumgarten er et godt eksempel på potentiering ved sin ekstreme udfordring.